Men Daniel, hvad nu hvis der ikke kommer nogen til vores kartshow? Du siger bare til, så når du starter, kører vi lige. Så bliver det sgu lørdag den 29. Vi har kartshow i DGI-bygningen i Aabybro. Og jeg tænker, at fordi vi er allerede gået i gang, der kommer rigtig mange mennesker. Skal vi ikke prøve at gå ind og se, hvordan Søren det ser ud? Kom for satan. Olli, han er også. Kom. Olli, du er med i en video. Vi kommer ind her. Vi har jo allerede nogle af de første frivillige, der sidder her og hjælper os med at uddele nogen. Hvad hedder så? Armbånd. Festivalsarmbånd kalder vi dem. Det er jo en stor festival. En Pokémon-festival. Så det her, det starter. Og det ser jo ikke ud, fordi der sidder de to her. De har fandme styr på det hele. Men prøv lige at kigge. Hvor stort det er. Det kan vi altså ikke bruge os over. Men jeg tænker, vi prøver at gå ind og kigge lidt. Jeg ved, de har mega travlt alle sammen, men lad os prøve at se. Jeg kan se, Wiz, han står hernede i hjørnet her. Vi kan prøve at gå ned og se, hvordan det går ned i hans stand, om der er knald på. Okay med? Vi har allerede, altså Wiz, han har gang i det, men han har lige 2 sekunder, siger han, så han får lige mikrofonen, og så prøver han lige at forklare lidt, hvad det er, han har med af det her. Han har vanvittigt meget harpengud med. Han får den lige. Ja, jeg får den lige. Så glemmer du at give mig den. Altså, i den her del har jeg Trambola, hvor man har mulighed for at købe lod, og så se, om man kan vinde en pakke eller en TB'er, eller 3 pakker. Men hop herover. Så har jeg nogle rawkort med. Det er der værd. Du er nysgerrig. Meget nysgerrig. Ja. Og herover kan man så få et gratis kasket. Pikachu-kasket. Ja, lad os lige... Prøv lige at se, hvor pæn han er. Han er skarp, han er. Prøv lige at se. Men herover kan man få et gratis lod, og så er man med på at vinde et produkt op på scenen, hvor mig og Mike, vi kommer op. Så man kan være med til Boxfix, man kan også vinde produkter, man kan faktisk vinde rigtig mange ting. Så 3D og Proxy Toys har skudt ind, og faktisk nogen herinde har også, så mega fedt. Ja, tak. Tak fordi du gad at sætte tid til det. Der er 2 forskellige farver, jeg har med her, så det skal matche farve og tal og fungere på den måde, så jeg råber orange 13. Er der en orange 13 herinde? Nej, hvis der er, så vil jeg personligt produkt. Og det kan være en pakke, vi åbner, det kan være et produkt, det kan være alt muligt. Du får det? Ja, det er 46. Orange 46. Er der også en orange 34? Der råber allerhøjst, vinder den her. Og de har alle sammen gået armbånd. Jeg håber, jeg vil vide, men på det armbånd, der er et nummer. Så I helt med det armbånd væk. Og I skal være hele dagen, selvfølgelig, at der kommer konkurrence i løbet af dagen, hvor I skal bruge det nummer, der står der på til at vinde. Og ellers håber jeg bare, at det var en mega god dag. Vi har fået nogle ting sponsoreret fra B5 Pokémon, som er en podcast, som gerne vil give nogle ting her i dag. Ja, det er nummeren på jeres armbånd, og hvis ikke I finder en, der er her, så bliver I bare ved. Hvor kæft, vi har mange besøg. Hvad vil være åben til? Hvor billig? 32.
Det er det dyreste snip, du har lavet. Nej, jeg fik ikke engang lavet det. Hvor kommer den? Den kom der. Undskyld. Nu er den ikke så mere længere. Det var de lommepenge i en hylde. Men der er solgt to. Hvem har købt den anden? Nej, selvfølgelig. Vi sidder her live til vores kartshow og har nogle kinesiske produkter, vi skal åbne. Derudover så har vi altså også en stor UPC her fra Fantastic Flames Club til jeg. Og det vildeste af det vildeste, når Roaring Skies, der har vi minimum en pakke, vi skal åbne. Og jeg håber lidt på, at vi kan få publikum til at se, det er fedt, jeg vil også købe en. Nu må vi se, men vi prøver at give os ud i det. Den er jo flot. Nej, for helvede. Men det er en politisk